kan altså ikke høre, hvad du siger. Der er ingen, der må opdage det. Vi bliver nødt til at høre, hvad du siger. Jamen, vil du? Du skal tale lidt højere. Og vil du tage denne hånd, som tilhører, og som hos der står? Ja. Ja, så erklærer jeg hermed som... Og så videre. Lonely